Hey, sidder her ved Lindenborg Å, venter på, at kanoen kommer. Han er en time forsinket. Så det er en god måde at starte ferien på. Skal afsted fra Rebild til Storvorte. Det skulle tage 11 timer på en kanotur. Og jeg er bare klar. Tika er klar. Og vi har vores ting med. Så kommer jeg til at tænke på, mens jeg kører herned, at jamen det jeg vurderer, at det tager 11 timer for to mand i en kano. Og jeg er kun én. Og Tika skal luftes en gang imellem. Så jeg tænker lidt, jeg er nødt til at udvide lidt min aftale eller min kontrakt med kanoen. Men det kan jeg jo snakke med ham, når han kommer. Måske vi kan finde ud af et eller andet der. Men i hvert fald, vi venter på kanoen og er klar. Første gang, Tika skal med i kano. Hvis hun hopper ud, så hopper hun ud. Hvis ikke hun gør, jamen så er vi afsted. Så skal jeg bare derud. Og hvis jeg får hende ind til kanten, så hopper hun ind. Nej, Tika. Vi skal sejle. Og ikke op. Nej, Tika. Nej. Nej. Ah, fuck. Shit. Men hun skal bare herud. Det Tika er blevet mere rolig, men det er bare ganske enkelt næsten umuligt. Strøm over det hele og ikke ret meget vand. Kommer man lige igennem derhen. Jeg ved godt, hvad det ender med. Ja, jeg skal i. Men jeg har slet ikke det. Det har jeg ikke tænkt på. Hvad siger du, Tika? Ikke noget. ½% chance, så valgte jeg at sejle mod strømmen. Så en time mod strømmen, måske med strømmen. Det ser lidt underligt ud, men jeg svinger den bagom og ryggen hver gang jeg padler. Men Tika er lige faldet til ro efter en times tid, så er jeg jo ikke væk. Hendes hal har været under hendes ende rigtig lang tid, men nu ligger hun der.
det er bare dejligt. Solen i ryggen, strømmen i ryggen, vinden i ryggen og en god tur i ryggen. Det er ganske simpelt. Og jeg begynder godt nok at blive lidt sulten. Men jeg trækker den lidt, for at hun lige kan stadigvæk få lidt ro. Men har lidt kanotapas med. Så det bliver lige sådan en mellemmåltid inden aftensmaden. Men den første lejr, den er alt for tæt på. Og jeg skal omkring middag i morgen, skulle jeg gerne være hjemme. Og så kommer der en og henter kanoen. Det er utrolig meget dyreliv. Jeg anslede ikke, at der var så mange fugle ved en å. Men det er selvfølgelig klart. Der er jo ro, og der er masser af vækst. Så selvfølgelig er det der her, det godt lige at være. Fiskehajer har der været mange af, der lige er svømmet op fra vandet og fløjende afsted. Ender. De har været meget nysgerrige. Skal jeg hoppe i? Skal jeg ikke hoppe i? Skal jeg tage dem? Det går for far. Kør. Og en nu prøver jeg lige at fange damer. Den her, du ser, du ser. Der er en lille bro hernede. Hvor jeg holder en lille pause. Så vi padler en time mod strømmen og en time med strømmen. Jeg tror Søren har fundet en lille huskræft sted. Er lige derinde. Tika, skal vi ind og spise? Jamen dog, det er jo en god primitiv form. Fantastisk lille arbejde. Juice is gonna eat them rice. So sweet juice is gonna eat them rice.
bang, driving watermelon truck, bang, bang. Drive the truck in, bang, bang. Little boy and his friends was trying to hop a ride. Little boy and his friends was trying to hop a ride. One for a dollar, 6 for 5. One for a dollar, 6 for 5. Some sweet and juicy, gonna eat the rind. Some sweet and juicy, gonna eat the rind. Watermelon man said thanks for the help. Watermelon man said thanks for the help. And here's some seeds you can plant yourself. Here's some seeds you can plant yourself. And your watermelon grow, I'm here to tell. Watermelon grow, I'm here to tell. Don't you ever sell, don't never sell. Don't never sell, don't never sell. Don't ever sell, don't never sell. Don't ever sell. Klokken er 8. Jeg er lige vågne. Må sige, at Lindenborg Å fra Rebel til Store Vorte, der er absolut ingen steder overnat. Der er et sted. En halvanden time efter man er startet. Men ellers så er der bare surfisk og høje brinke. Mange skilte, hvor der står adgang forbudt, ingen ophold, privat, alt unødigt forbudt og hele vejen igennem. Så den er ikke anbefalesværdig til sådan ophold igennem flere overnatninger. Men jeg har sovet her. Og det har egentlig været udmærket. Altså. Så er turen slut. Vi henter lige om lidt af nogle fantastiske naboer. Så jeg ved, hvad næste tur bliver. Jeg tror, det bliver på land og ikke til vands. I luften bliver det sikkert aldrig.